et rent fornuftstykke ved her, var Hans? Ja, det må man sige. Det står der egentlig fornuftigt nok. Hvad tror du, den giver? Jo, tror du ikke, det kan give omkring 9, 2, 5? Nej, jeg tror, den giver 8, 8. Det vil mig i taskeren vise. Ja, vi ved det. Det er jo. Midt i juni, cirka en måned før høst, blev der for sjov skyld givet håndslag på et lille væddemål. Hvem kunne komme tættest på udbyttet på denne 12,2 hektar store hvedemark? Der er jo ikke noget så godt som et lille rask væddemål mellem brødre. En god høstdag, den bliver hurtigt til aften og til sort nat. Men I skal nu lige have resultatet på væddemålet frem i lyset, inden dagen kan sluttes af. 685 plus 12 plus 12 985 plus. Så tror jeg ikke der er mere. Jo, der er de der to tanke, jo ikke? Jo, de 140. Det er jo ja. Det må være 14 i ja. Det skal så divideres med 12,28 lige med 10 tons 335. Det kan kraftigt ikke passe. Vi prøver lige en gang til. Det tror jeg, det skal nok passe. Ja, hvad var vedmål? Siger hvad? Ja, jeg sagde jo 9,28,5. Var det ikke sådan? Ja, jeg var lidt mere beskeden og troede på 8700. Men det eneste, jeg kan sige til, det er godt, at der ikke var nogen af os, der fik ret. Det eneste, jeg kan sige, jeg kommer jo da tættest på. Så hvad far, vi vædet jo? Det var mere det. Du må sove længe i morgen. Ja. Ej, lad os lige prøve en gang til. Jeg skal lige have mine briller, fordi det kan simpelthen ikke passe det der. Som sagt, så gjort. Lomregneren skiftede hænder. Og med lyset fra mig tærsker i en ny og bedre lysvinkel, blev der talt igen. Men resultatet, det forblev det samme. Det er 10,3 tons. 10,35 tons per hektar. Men det er jo ikke så ringe endda. Nej, vi er stadig på. Ja. Nej, og det viser bare en gang til, man kan ikke tærske med øjnene. Man ved ikke noget, før det ligger op i tanken på majtærskeren. Der må have været nogle lys timer jo, for ellers havde det ikke kunne lade sig gøre. Vandprocenten, hvad har den ligget på? Den har, vi startet med 15,2, og nu er vi nede på cirka 14. Det er, som det skal være. Jeg kan sige, at der er jo heller ikke noget svind i de her. Det er ikke sådan, at vi siger, at det er vand, vi har kørt og høstet. Det er tørvare. Ja. Det skal bare have noget kold luft. Ja. Så alt i alt en god dag. Ja. Det må vi sige. I kan sove godt med hænderne ind til siden. Ja, måske en lille smule ud. Ja, måske. Ja.